som vi kender det fra Rings andre billeder, så har han også her lagt meget farve på. Der er tykt og kraftigt farvelag, og han har virkelig haft meget olie i penslen. En anden typisk ting i det her billede er, at han for eksempel i kornet i baggrunden ridser med eller skraber med penselskaftet i den våde farve for at give den rigtige fornemmelse af stråene og kornaksene. Man kan se, at der flere steder i det kraftige farvelag er kommet revner, og det er ikke kun fordi Ring har smurt tyk på i det her billede. Det er også fordi, at vi på en røntgenoptagelse kan se, at der nedenunder gemmer sig et helt andet motiv, nemlig et maleri af to drænrørsgravere. Vi kan ikke på røntgenbilledet se, om Ring har nået at male det motiv helt færdigt, før han kasserede det. Men fra den endelige version, som vi også har af drænrørsmaleriet, så kan vi se, at det er en noget anderledes komposition. Det vil sige, at vi her har et eksempel på et genbrugt lærred med to malerier oven på hinanden, hver især med flere lag farve. Og det er noget, som kan give bevaringsmæssige problemer. En helt anden malemåde med tynde, næsten transparente farvelag finder vi hos Hammershøi, for eksempel i hans billede af Asiatisk Kompagnis bygninger.